Yes, du er i karaktererne. Ja, ja, men velkommen til Antons Hjørne. Og i dag så skal vi selvfølgelig snakke om modeugen, og vi har to modeeksperter i studiet. Det er Anton og Antoinette, som vil give os nogle fif til, hvordan det står til med moden nu. Og Anton, hvad er det hotteste inden for mode lige nu? Det hotteste inden for mode i millennier, ikke? Det er jo selvfølgelig farver. Altid farver. Altid farver. Farver, ja. Hvilke slags farver, Antoinette? Taler vi om Jamen her? altså, der har tidligere været pangfarver på... pangfarver. Men nu er vi faktisk over i nogle pastel. Vil du ikke sige det? Jo, nogle pastel. Aha, er det så en retrobølge? Er retrobølgen fra 80'erne? Ja. Vi snakker om nu? Det kan man jo En sige. dobbelt retro, Det kan man godt sige. kunne man godt sige. Jamen, jeg har ellers hørt rygter om, at 90'erne var på vej tilbage med pangfarver netop, og ikke pastelfarver. Den tager du. Den tager jeg. 90'erne. 80'erne. Hvad har jeg ikke at sige? Og det betyder, 90'erne. kan du sætte nogle ord på, Ned. tror du, 80'erne. for Op. vores seere måske? Så du mener, at 80'erne er inde nu? Mm. Ja, okay. Så pastelfarver. Ja. Ja. Hvad med snittet? Ja, men Hvordan altså, skal snittet være? den har jeg altid så svært ved. Lilla og blå. For eksempel. Farver, der ligner hinanden, men går over i hinanden. Hænger godt sammen på en måde, vi ikke forstår. En måde, ingen andre end os forstår. Mm. Skal vi tage en ny, eller? Vi tager den lige forfra lige om lidt. Skal vi tage nogen fra... Skal vi ikke tage noget helt andet? Politikere fra DF. To, der repræsenterer Sønderjylland. DF i Sønderjylland. For guds skyld, så kom der af med den. For guds skyld, ja. Gud. Gud. For... Hold nu kæft. Hold nu kæft. Ja. Okay. Hej, far. Sorry.